Velkommen i Kassen med David Bjerre, så har vi fat i terrorthrilleren Black Sunday fra 1977. People of America, the situation is unbearable for us. Until you understand that and stop helping the Israelis with arms and money, we of the Black September movement will make it unbearable for you. From now on, you will share our suffering. Today's horror is nothing to what will happen unless your government acts now. We have begun the year for you with bloodshed. I shall not rejoice over my part in this action, and we hope it will not have to continue. We want to be your brothers. The choice is yours. Salam alaikum. This tape is not a threat. It is to be used after the attack. Probably January. The quote: "We have begun the year for you with bloodshed." Any chance that your raid destroyed the plot? As well as uncovering it? No, sir. She's still alive. Vi starter vores historie i Beirut i Libanon. Datoen er den 12. november 1975. Og vi følger en meget fokuseret kvinde, der netop ankommer til lufthavnen og bevæger sig afsted gennem byen på vej mod et vigtigt møde. Kvinden, hun hedder Dalia, og hun er en del af den palæstinensiske terrororganisation Black September. Og de er ved at planlægge en voldsom aktion i USA. Til at starte med, så er detaljerne få, men vi fornemmer, at det drejer sig om en aktion mod en fodboldkamp, altså en American football kamp. Det er lykkedes gruppen her at få kontakt til en veteran fra Vietnamkrigen, Mike Lander, og han føler sig enormt dårligt behandlet af sit hjemland, det amerikanske samfund og sådan noget i kølvandet på sin oplevelse af Vietnam, og derfor har han tænkt sig at straffe USA, og derfor vil han hjælpe terrororganisationen med den her aktion, de har gang i. Og målet er som sagt en fodboldkamp. Og fidusen er, at Mike Lander, han er kaptajn på et luftskib. Og det er en af den her type luftskibe, der flyver hen over stadion ved fodboldkampe. Fordi vi er jo for nogle år tilbage, så det er jo før man har droner og alt det her løjser, så hvis tv-selskaberne vil have nogle unikke billeder, så må de sende sådan et luftskib op med tv-kamera og flyve ind over stadion og sådan noget. Det ser meget avanceret ud. Men det her job, det giver jo altså Mike en helt unik mulighed for at være i en position netop med et luftskib ind over stadion, hvor han kan gøre noget meget slemt ved en hel masse folk, hvis han skulle beslutte sig til det. Og det er jo så det, vi kan fornemme, han har gjort. Heldigvis lige i hælene på de her terrorister, der er dog den israelske soldat Major David Kabakov og hans team. Sammen med det amerikanske FBI, der forsøger de her folk at finde ud af helt præcis, hvad det er for en aktion, som Black September planlægger, og så skal de selvfølgelig også finde ud af, hvem de ansvarlige for den her aktion er, så de kan få fat i dem. Og myndighederne starter naturligvis næsten på bare bund og må stille og roligt finde informationer frem og følge sporene og sådan noget, men de bliver mere og mere desperate i jagten på terroristerne, jo tættere vi kommer på hvad de tror er datoen for den her aktion. Og snart så er det, at Major Kabakov, han opdager, hvad målet for det her terrorangreb, som Black September planlægger, hvad målet helt præcis er. Og det viser sig, at det er Super Bowl nummer 10. Og det skal åbenbart finde sted søndag den 19. januar. Så det er altså om cirka 2 måneder. De har 2 måneder til at optravle den her terrororganisation og finde ud af helt præcist, hvad fanden det er, de planlægger. Og det er simpelthen plottet i Black Sunday. Og filmen, den er instrueret af John Frankenheimer. Han er jo en af de gode, gamle, klassiske instruktører, har lavet film som The Manchurian Candidate og The French Connection 2. Og så sluttede han sin karriere, eller i slutningen af sin karriere har han lavet sådan ting som Ronin og Reindeer Games, der måske ikke alle sammen er lige faldet godt ud. Men sådan er det jo. Det er John Frankenheimer, instruktøren. Hovedrollen som Major David Kabakov bliver spillet af Robert Shaw. Og han laver altså den her film 2 år efter han er Quint i Jaws.
og han ser meget yngre ud i den her film. Og så laver han den et par år efter The Sting, som jo også er, hvor han spiller bad guyen i. Og så nåede han jo også lige at lave Force 10 from Navarone, men han lavede ikke så mange film efter det her. Hvis jeg ikke husker meget fejl, så er Black Sunday rent faktisk hans 4. sidste film. Så sådan er det jo. Det er Bruce Dern, der spiller Michael Lander. Og i den her periode, man har set Bruce Dern i en masse ting, men i den her periode, der laver han sådan som Silent Running i 72, The Great Gatsby i 74 og Family Plot, Hitchcocks sidste film, året før i 76. Ellers på rollelisten har vi Martha Keller, som spiller Dahlia. Hun laver stadig ting nu om dagen, simpelthen. Men det mest berømte, hun har lavet, er nok sådan noget som Marathon Man fra 76 og Bobby Deerfield i 77 med Al Pacino. Så hun har lige sådan en storhedstid i en masse ting der midt i 70'erne. Men hun, som sagt, så laver hun stadigvæk ting, så det er jo fint nok. Ellers vil jeg ikke gå så forfærdeligt meget i detalje med resten af rollelisten. Der er nogle kendte ansigter på, men en af dem, man i hvert fald med garanti spotter, det er Michael V. Gasso, som spiller en importør her undervejs. Det er ham, der spiller Frankie Pantangeli i Godfather 2, som jo har nogle fantastiske scener, som er en super fed skuespiller. Han dukker pludselig op i en lille rolle her. Derudover så synes jeg lige, at jeg vil nævne, at filmen her er baseret på en roman af Thomas Harris, altså ham, der skrev Silence of the Lambs og fandt på Hannibal the Cannibal. Og så har den musik, et fantastisk score i øvrigt, af John Williams, og filmfotograferingen er John A. Alonso, også en af de klassiske fotografer. Så det er virkelig A-teamet her, der er bag kameraet på Black Sunday. Now you start very slowly. And you tell me what the hell happened. All is in order. And what went wrong? Nothing went wrong. Nothing. Nothing! Why didn't you telephone then? Why didn't you put yourself in my place for 5 goddamn seconds and call me up? You could have done that. I've been here for 3 days. Don't you understand that? Waiting for you. You know me well enough to know what that can do to me. Look at me. Listen, everything is arranged. Everything is perfect. Look. Look what I brought for you. All the way from Beirut. That's the same stuff the Kong was using. It's more powerful than ours, but not as stable. Where the hell's the rest of it? This isn't gonna do it. On its way. How much? How much did you ask for? 500 kilos? As a minimum, yeah. 600 kilos will be coming in a week. How? By ship. From Hong Kong. Der er noget fantastisk ved at hive fat i en film som Black Sunday. Den er old school på alle de rigtige punkter. Altså det her med, at vi starter historien hos terroristerne, før vi overhovedet har mødt vores helt, og vores helt er i øvrigt en israelsk agent, der er ekstremt tvivlsom i sine metoder. Og der går nærmest 2 timer, før vi helt konkret opdager, hvad den centrale terrorhandling, som hele filmen handler om, den sådan set går ud på. Og det er bare et andet tempo end moderne film. Den stil og det tempo, som sådan en 70'er film af den her type holder sig, det er bare noget andet, og det er vildt guffet at se på, synes jeg. Hermed ikke sagt, at man ikke kan lave fede og moody og tempofyldte eller gode spionfilm nogle dage med godt tempo og sådan noget. Altså, tænker Taylor Soldier Spy, Springs to Mind og sådan noget i den stil der. Men altså, man kan sagtens lave moody og film af den her type nu om dage, men der er noget helt specielt over sådan en film som Black Sunday, som har den her stil, og så er lavet i 70'erne, og ligner en 70'er film med 70'er kostymer og 70'er filmstok og alt det her. Sådan, det her specifikke 70'er filmlook er fantastisk. Og så er det måske, og det der måske også gør sådan en film som den her fantastisk, og er at den er, altså den føles ikke poleret, den føles upoleret på et eller andet fed
måden, og det er også en del af den her 70'er filmstil, synes jeg. Det her med, at vi starter med en tur igennem Beirut med en kvinde, som vi ikke kender, der ikke er vores helt eller heltinde, og det foregår med håndholdt kamera, nærmest sådan i dokumentarstil, og der er ingen musik, der er ingen dialog og sådan noget. Vi kommer direkte ind i sådan en møde med Black September, hvor de ser nogle videooptagelser af ham gutten i USA, som de har hyret, og begynder at snakke om den her aktion, de har gang i, og der går lidt tid før man sådan får orienteret sig, hvad fanden er det, de snakker om, og sådan noget, ikke? Så det her, det føles ikke som sådan en færdigpakket Hollywood-blockbuster, der læfler for laveste fællesnævner. Det føles som en velsmurt actionfilm, når først det går i gang, men det er altså, den her actionfilm er altså kombineret med det bedste fra de her mørke, rå og realistiske 70'er film, som vi kender så godt, så det er super fedt at se på. Og nu når jeg siger det på den måde, så må jeg også hellere stoppe op her, in all fairness, synes jeg, og så lad os alle sammen lige mærke efter, om vi synes, det er okay at blive underholdt af en film, der handler om terror og selvmord. Jeg synes, det er okay lige at stille spørgsmålet højt. Og ærligt talt, jeg har ikke dårlig samvittighed over det, at blive underholdt af sådan noget. Dels fordi det er jo en fiktiv aktion, vi har med at gøre her. Men selv hvis det ikke var, så synes jeg alligevel, det er fascinerende at følge planlægning af sådan en aktion. Jeg vil også gerne se film om 9/11 og sådan noget. Det behøver ikke at betyde, at man forherliger sådan noget, eller nyder volden i det. Men jeg synes, det er fascinerende, sådan som Black Sunday fortæller sin historie på, at man både ser det fra terroristernes synsvinkel, og de folk, der skal prøve at stoppe dem og sådan noget. Og der er uden tvivl nogle folk, der synes, at man slet ikke kan nyde sådan en film efter 9/11. Og jeg synes også, jeg læste nogle steder på nettet, at der var aflyst visninger af den på tv, fordi folk blev sure over, at man viste en terroristfilm. Ikke? Altså, det synes jeg er noget vrøvl, ganske enkelt. Og specielt fordi terrorisme jo naturligvis ikke startede med 9/11. Altså, det har altså eksisteret før, vil jeg lige indskyde bemærkninger om. Altså, den her konflikt mellem palæstinenser og israeler, som vi altså havnede i midt i den her film, den havde jo stået på i overvis i 1972, som jo altså immervæk er 5 år før den her film premiere. Der havde vi jo altså den berømte massakre ved OL i München, som jo selveste Steven Spielberg har lavet en film om. Så ja, jeg synes godt, man kan se på en historie om den her slags terroraktioner som underholdning. Det synes jeg er okay. Det behøver ikke at betyde, at man er et dårligt menneske. Og det synes jeg lige, jeg vil have med det der, specielt inden det næste, jeg kommer til at sige, fordi det er nemlig noget af det, jeg elsker allermest ved Black Sunday. Det er selve terroraktionen. Fordi det er en super fed plan. Den er fuldstændig vanvittig, men det er en virkelig genial idé, de har fået, den her terrororganisation, hvad de vil gøre og sådan noget, hvordan de vil gøre det, hvordan det rent praktisk skal løbe af stablen. Det er vildt fedt, synes jeg, for at sige lige ud. Og til at starte med, så har vi naturligvis, som jeg nævnte tidligere, ganske få detaljer på det her, men gradvist så bliver planen jo så afsløret. Det er noget med en fodboldkamp, der skal skaffes noget sprængstof, der bliver bygget en bombe af en type, man har det her luftskib og bla bla bla, så fremdeles. Og når det så endelig går op for os helt præcist, hvad det er, de har tænkt sig at gøre, så synes jeg, det er svært ikke at blive imponeret. Og så er det, man får den der lille snært af dårlig samvittighed, fordi man har næsten lyst til at se den her plan lykkes. Bare for at se, om de kan, om det kommer til at virke, som de har tænkt sig, den her aktion her. Og fordi resultatet af den her aktion vil være vildt cool. Og det er så der, den lidt dårlige samvittighed kommer ind over og jubler over terroraktioner. Men alligevel. Og det her med at imponeret over, hvordan det, sådan det hele kommer til at løbe for sig. Altså, selve den her bombe, det praktiske med den her bombe. Det aspekt af filmen, synes jeg er virkelig godt lavet, hvor man ser, hvordan de bygger den, og hvad de gør og sådan noget. Og der er også en scene, hvor de tester deres koncept for den her aktion. Og det er så cool en scene. Den er mega rå og sådan noget.
Og så elsker jeg også den måde, at man ser de her terrorister arbejde på, fordi de er fokuserede, og de er omhyggelige, og de er gennemtænkte, og det er ikke det der tilvanlige, tåbelige med Hollywood-planer i film, hvor det nogle gange bare skal gå galt, og folk opfører sig helt vildt ugennemtænkt og sådan noget. Nej, de er virkelig omhyggelige her i den her film, og det er også fedt at se. Men nej, naturligvis skal vi ikke sidde og håbe på, at terroristerne har held med deres plan, bare for at se, hvordan bomben vil eksplodere. Vi er jo the good guys, og vi holder med the good guys, og heldigvis er det også spændende at følge the good guys her. Som seer er vi jo lidt i skoene på myndighederne, fordi, og vores kære major der, når de desperat prøver at finde ud af, hvad planen er, hvad det er, der bliver planlagt fra Black September. Og det er sådan set okay, at filmens plakat stort set afslører, hvad det er, der skal foregå i finalen, og tagline ligger ikke skjult på det og sådan noget. Men altså, det spændende her er jo ikke sådan, hvad der vil ske. Det er mere sådan, hvordan det skal lykkes at få gennemført den her plan. Og det er om myndigheden kan regne det ud og følge sporene og sådan noget. Det er det, der er virkelig fede og sådan noget. Og selve efterforskningen i den her film er ganske effektiv og hele tiden interessant. Altså, der er nogle virkelig gode forhindringer lagt ud i plottet undervejs, både for terroristerne og for the good guys. Og netop som man tror, at nu er alt ved at falde i hak, og nu skal det nok gå og sådan noget, så tager plottet endnu en overraskende drejning. Og så som sagt, jo tættere vi kommer på selve dagen og begivenheden, så bliver stemningen også mere og mere desperat, og det er helt vildt fedt at følge. Og så synes jeg altså også lige, at jeg vil nævne, at Robert Shaw, han er altså mega cool i hovedrollen på den her film. Han er bare en psycho. Det er han. På et tidspunkt så tror han en fyr ved at stikke en pistol i munden på ham og sige, at nu skal han altså indvillige og afsløre alt, hvad han ved, og han har en pistol i munden, så kan han kan ikke tale. Så han siger, blink for yes, or die for no. Det er den type, han er. Jeg er ikke skide godt lide Robert Shaw, og han er fed i den her film. Og naturligvis så kommer de sidste altså finalen i filmen her, de sidste 45 minutter kommer til at handle om dagen, hvor den her aktion den skal foregå på. Og det er sådan det er vitterligt en 45 minutter lang intens sekvens, hvor tingene spidser til, mens uret tæller ned, og det hele bliver mere og mere dramatisk og sådan noget. Det er en fantastisk finale, det må jeg altså sige. Jeg vil dog lige indskyde en lille bemærkning om, at historien bliver en lille smule upersonlig til sidst. Fordi finalen er det her omhyggeligt konstruerede klokkeværk af der skal passe sammen, og alt går i hak og sådan noget. Og der er ikke rigtig plads til sådan nogle nærværende momenter for karaktererne. De bliver ligesom sådan små brikker i et større spil. Men jeg synes, det er okay, fordi tidligere har der været nærværende momenter med karaktererne, og specielt med terroristerne aften før angrebet går i gang. Der er en virkelig rørende scene i det, og sådan noget. Så det er ikke, fordi vi ikke har haft det. Det er bare sådan, finalen er sådan meget fokuseret på det konkrete drama, som den jo naturligvis også bør være. Men heldigvis byder finalen jo så også på nogle fantastiske actionsekvenser, og de holder fast i den her realisme, den her 70'er realisme. Der er luft-til-luft kamp mellem en helikopter og det her luftskib og sådan noget, og det er jo altså optaget i virkeligheden, og der er stuntmænd, der hænger på kabler mellem de her to flyvende tingester og sådan noget, og det er ret insane, og det er for det meste optaget i virkeligheden. Der er ganske få scener, hvor man sådan har Robert Shaw, der hænger foran en baggrundsprojekteret, eller en projekteret baggrund og sådan noget, så man kan se, at han er der. Men ellers er der altså stuntmen, der flagrer rundt der i virkeligheden og hænger højt over jorden og sådan noget. Det er super cool. Og hele finalen foregår jo som sagt til den her fodboldkamp, og der har man altså også optaget ved en rigtig fodboldkamp. Så pludselig er der 50.000 statister i filmen, eller hvor mange det nu er, der er blandt de her tilskuere, og man kan se Robert Shaw rende rundt nede på banen mellem spillere og sådan noget på sidelinjen og sådan noget, og det er super fedt, og det bevarer den her realisme, den her 70'er realisme i filmen. Så må man så tilgive, at der er et par enkelte knap så vellykket visual effects skud undervejs, hvor de ikke helt har kunne få sådan blue screen effekter til at virke og sådan noget, men det er sådan ganske enkelte få skud, hvor man ikke har kunne optage tingene i virkeligheden, så det er til at tilgive, synes jeg.
Black Sunday er en fremragende 70'er thriller. Den er rå og realistisk, og den er spændende, og den gør aldrig sin skurke til tegneserie onde, eller sin helt urealistisk god. Så det er en god balance at have mellem de her ting, synes jeg. Og så er det her bare et fedt drama at følge, også selvom filmen spiller 143 minutter. Så føles den aldrig lang, og det er jo imponerende, synes jeg. Black Sunday holder 100% den dag i dag. Og sjovt nok, grundet titlen, så er det her den perfekte film at smække på en grå søndag eftermiddag. Black Sunday er ude på DVD i USA, men den er udgået, så den skal man ud og finde brugt. Den kan også lejes på diverse VOD-platforme i HD. Jeg lejede den simpelthen på amerikansk iTunes. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.